jeg skal tage en sten her og putte over i den hvide vaskebalje. Så kan I se, hvor mange der har været. Nej. Jeg lige for at tjekke, og jeg gider, at jeg skal til at finde alle poliser og alt muligt frem, for vi skal have tjekket igen, du ved. Ja. Så de er svært afbrudt. Og det sidste er faktisk, at jeg skal træls her. Det sidste er, at man er nærmest nødt til, at det er helt vildt. Det er fint sommerfugt. Foto her på sidste år. Nå. Jeg havde sådan nogle pækkede plastikbøl.
Ja. Det er sådan en fin streg. Ja, det er dejligt, og det er godt. Det er fantastisk. Det er fantastisk. Det er godt nok stændende. Det er også Yeah, I'll get through that.